er præst i den danske folkekirke, men jeg udtaler mig ikke på vegne af folkekirken, for det mener jeg ikke, der er nogen, der kan. Jeg udtaler mig som dansk folkekirkepræst, og jeg har været præst i den danske folkekirke i de sidste 14 år. Hvad opfatter du som et vellykket kulturmøde i Danmark? Et vellykket kulturmøde, det opfatter jeg som et kulturmøde, hvor at alle kan rumme alle. Et samfund er først vellykket, når vi føler, at der er plads til alle, og der er respekt for alle. Og alle har respekt for alle. Og det mener jeg ikke er tilfældet. Synes du, at danskerne er blevet mere åbne for fremmed kultur i løbet af de seneste år? Jeg vil i hvert fald sige det på den måde, jeg opfatter, at danskerne, hvad enten de vil eller ikke, i hvert fald har måttet acceptere, at det samfund, vi havde for 20 år siden, det har vi ikke længere. Jeg synes ikke, at det gør noget personligt. Men jeg ved, at der er andre, som har været vant til, at alle danskere, de har lys hudfarve. Alle danskere forstår, hvad alle danskere siger. Alle danskere har, et ens forhold til alle ting. Sådan tror jeg tit, at man tænker, når ens horisont er blevet noget indskrænket. Jeg opfatter ikke generelt, at danskere er blevet måske mere åbne, men jeg opfatter, at langt de fleste danskere har måttet acceptere, at tingene har ændret sig. Hvad tror du så, der skal til, for at vi bliver mere åbne over for de andre kulturer? Jeg tror simpelthen, man har godt af at møde andre. Andre end dem, som man normalt kun omgås. Og det er faktisk, at uanset hvor man kommer fra, hvilken religion man har, hvilken kultur man kommer fra. Mener du, at vi som et multikulturelt samfund bliver nødt til at ændre nogle normer og nogle værdier, for at give plads til de andre? Nej, jeg tror ikke, vi bliver nødt til det. Jeg tror, at det helt automatisk sker. Det er faktisk flere danskere, der ved mere om, hvad islam går ind for, end hvad kristendommen går ind for. Fordi kristendommen er blevet en religion, vi bare vender os til er her. Mens at islam, den er så fremmedartet, men den er også så spændende, og den sætter måske mere præg i menneskers levevis, end den i grunden gør i unge kristnes levevis. Så de fleste danskere faktisk ved, hvad det går ud på. Så jeg tror faktisk på, at mødet med andre, som ikke er ligesom en selv, er faktisk noget, begge parter har rigtig godt af. Vil du mene, at hvis der kommer mange indvandrere til Danmark, at vi så vil miste noget af landets identitet? Nej, det mener jeg ikke. Så du mener, at vi har nogle ret sådan, stærke værdier, vi holder fast i? Jeg mener, at vi har nogle stærke værdier, som jo også giver folk, der kommer her til landet noget. Unge muslimer her i Danmark kan jo godt se, at pigerne her i Danmark har langt flere rettigheder, end de har i de muslimske lande. Og det tror jeg sådan set er positivt med til at påvirke de muslimske piger, der er her i Danmark. Vil du helst se Danmark som et multikulturelt samfund, eller et mere homogent og ensartet, som det har været førhen? Jeg vil ikke se Danmark som et ensartet samfund. Det mener jeg i det hele taget er synd for Danmark som samfund. Men jeg mener godt, at Danmark som samfund både kan være multikulturelt og homogent. Fordi hvis vi alle er enige om, at Danmark er et multikulturelt samfund, så kan vi også bedre se på samfundet på ens måde. Hvad så med om nationalisme? Synes du, det svækker eller styrker samfundet? Det kan svække samfundet, hvis at det er de forkerte mennesker, som har nationalistiske opfattelser, og som er toneangivende. Hvad kan gøre integration og mødet mellem forskellige religioner sværere? Jamen det er netop, hvis at vi ikke er åbne, og hvis vi ikke vil møde hinanden, men hvis vi ret hebraisk holder på vores. Altså det svarer til, H.C. Andersen har skrevet et eventyr med 5 ærter, der ligger i en ærtebæl og siger, at verden er grøn. Ja, det tror der pokker, de siger, at verden er grøn, fordi de har ikke set andre verdener. De vil kun se deres egen verden. Det mener jeg er meget forkert. Hvad mener du så om, at nogen de påvirkes af en anden tro, og så i sidste ende ændrer tro? Jamen det synes jeg egentlig ikke er forkert. Og så vil jeg også nok sige, at vi lever også i en tid i modsætning til før, hvor folk generelt er nysgerrige. Meget nysgerrige. Men folk gerne vil finde deres egen religion at leve ud fra. Og der vil jeg sige, at der respekterer jeg den religiøse opfattelse, som folk har. Hvis du nu kom ned til et land med en anden religion, ja. Hvordan vil du så håndtere situationen? Vil du fastholde din tro, eller gå på kompromis og måske ændre trosretning? Det er jo igen det, der er spørgsmål. Hvis jeg kom til et land, hvor de kristne var et mindretal, så ville jeg også sætte mig ind i, hvad er landets love, skikke og regler her. Det vil jeg gøre, fordi jeg vil sige, at jeg skal også kunne fungere i dette samfund. Omvendt vil jeg ikke skifte tro lige med det samme. Jeg tror slet ikke, jeg vil skifte tro. Jeg vil fastholde min kristne tro og sige, at det er en del af det liv, som jeg nu engang har. Som en slags repræsentant for kristendommen, mener du så, at din religion og kultur er mere rigtig end andres? Det er svært at svare på. Det er det. Altså, jeg føler, at den religion og tro, som jeg har, den er naturlig for mig.
Vi har interviewet en muslim, Ja, som mener, at vi i Danmark er gode til at tage imod hinanden og andre kulturer, samt religioner. Hvad synes du? jeg ville ønske, at vi var bedre til det. Jeg er meget glad for at høre, hvad hun har svaret på det spørgsmål. Jeg ville ønske, at jeg kunne svare det samme, men jeg synes stadigvæk, der er et stykke vej. Igen, jeg synes, at vi danskere kan sige, at vi er bedre til at tage imod. Mariam, som hun hedder, Ja. Hun mener, at hun som muslim bliver accepteret i samfundet, og hun har ikke været ude selv for nogen form for racisme. Det er jeg glad for at høre. Mener du, at vi i Danmark er blevet bedre til at acceptere og respektere hinanden? Jamen, jeg synes, det går den rigtige vej. Men jeg synes stadigvæk, der er en bid vej endnu. Hun synes, mange forskellige kulturer og subkulturer fremtræder tydeligt i det danske samfund. Ja, er du enig i det? Ja. Og det er også fordi, Danmark er et frit og et åbent samfund, hvor at alle kan komme til, og hvor mange griber chancen for at kunne komme til. Til sidst, hun mener, at vi i fremtiden bare skal blive ved med at gøre, som vi gør, og være åbne over for andres identitet. Er du enig i det, eller synes du stadig, at vi kan gøre meget bedre? Jeg ønsker i hvert fald, som hun netop siger, at dem, der er åbne, skal egentlig blive ved med at være åbne. Men der var godt flere, der kunne trænge til at åbne sig. I virkeligheden tror jeg også, at meget af det bygger på, at danskerne dybest set er forvirret over, hvem de i grunden selv er.